Hvordan har starten været her? Jamen, den har været fin. Faktisk en fin rejsedag i går, synes jeg, det var dejligt. Og det var direkte for en gang skyld, og det var super facilitet af flyet. Og selvfølgelig har man lidt smadret, og vi fik så meget søvn i nat, men to fine træninger i dag, hvor det første af dem var noget styrketræning og noget konditionstræning på løbebånd også. Ja, en fin start, inden vi her skulle ud på græsset på en fremragende bane, hvor man siger, og spillede fodbold for nogle af os, var det i hvert fald første gang i år, og det var virkelig fantastisk følelse. Efter et godt fitnesspas i formiddag, så har vi nu lige været igennem vores første træningspas på banen herude. Hvordan så du det? Rigtig fint. Vi træner under rigtig, rigtig fint forhold på en rigtig fin bane. Jeg synes, at spillerne gik godt til. Vi spillede en hel bane 10 mod 10. Så der blev arbejdet hårdt herinde, og vi arbejdede lidt på presset. Jeg synes egentlig, at det fungerede fint. Så jeg er egentlig rigtig godt.